Kan du huske din første skoledag? Eller din første barn? Eller dengang du blev gift? Grundtanker i dag handler om erindringer, og hvorfor de er så utrolig vigtige for os. Og Dorte Berntsen, mange vil jo gerne leve 100% i nuet, men hvorfor er det nu, det ikke er så godt at leve 100% i nuet? For det første kan det slet ikke lade sig gøre at leve 100% i nuet, fordi vi vil hele tiden blive afbrudt af erindringer, der dukker op af sig selv. Men, og det skal vi være glade for, fordi de kommer med en masse erfaringsrigdom, som vi kan trække på, sådan at vi, når vi lever her og nu, faktisk kan blive endnu bedre til det, end vi ellers ville have været, uden erindringerne. Så vi skal sætte pænt stor pris på dem, og du skulle tage lidt med til grundtanker.